også se, det er far, der er ude og køre stationcar, ja. 200? Der er roligt, du kører 200 nu. Ja, det var... Wow. Det var længere, du lige troede. Ja, det var det. Nej, det her, det kan jeg, du. Ja, der er sindssygt, det var stærkt. Så har vi fået dem overfor bag rattet. Jo, jeg tager mig lige en lur. Ja, Bubber, mand. Har I fortalt jer, så elskede jeg, de elsker dem? Hvorfor? Der kan køre 260 indtil videre. Det er lukket. Ej, det er den der. Ja, det er det der. Vi kommer lige i kørende. Ja, nu. Ja. Gammel Porsche, ikke? Han var ikke helt tilfreds om det. Det gider ikke, det. Vi kan flyve. Kan vi flyve? Hey, hey, hey. Ja, fly. Fuck, jeg ser. Nej, det er ikke crazy, man. Fartbøller. Hvad er det, der sker? Hvad nu? Jeg forstår det ikke. Efter os. Vi følger efter. Kom ham, kom ham. Shit. Han vil have dig. Ja, kommer du? Ej, det er civil. Han er efter os. Jeg har kræftet mig lige så hurtigt som ham. Han er efter os. Undskyld, jeg vander, men altså. Det er James Bond. Ja, James Bond. Skyd om lige. Hvor knappen? Hvor knappen? Med den nye brush. Den nye Insignia, den var sjov, den var hurtig, og vi kørte for nogen dernede, en Porsche, som ikke kunne følge med os, så det var en sjov oplevelse. I'm gonna fly again. No! No, Josh is going. No, Josh! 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 Give me this, you will have.